they can put their, Herude der tænker vi på, hjælper vi den, der kommer ind? Og så betyder det ikke så meget, hvor mange bøger vedkommende går ud med, hvis vi bare har lært dem, hvor meget. Og det er jo svært i en tid, hvor man hele tiden skal måle, og hvor man skal sende videre til politikerne, ikke? Ja, værsgo. Ja, for det Der var sådan nogle pladekarameller herovre. Kom så for at få nye sko. You know, my basket was always moving and I was fast and I risked accidents, so I put strings on both sides. Ikke? Ja. Du skal passe herre, Ja. så hvor meget du filer, ikke? Ja. Der er ikke blevet styr, så det bliver altid bremse, ikke? Sko er blevet syet i dag. Og resultatet blev det her. Kauta, hvad er du i gang med at lave? Jeg vil gerne prøve at lave et hjerteformet. Så prik. Det, som I skal gøre nu, det er, at I skal forestille jer, at I har et problem. For eksempel, at I mangler underdelen af jeres arm, eller jeg mangler fingre. Og der kommer til at være 3 forskellige små stationer, hvor I skal prøve at løse forskellige opgaver. Jeg er lige gået rundt om mig selv. Så har du været cykler før? Ja. Nej. Aldrig? Nej. Jeg har altid sendt dem hen. Stadig? Ja. Så nogen, der laver det? Ja. Hvordan er det så at lave sin egen cykel? Jeg synes, det er dejligt. Jeg vil gerne lære det. Ja. Det er aldrig for sent. Det er nemlig ikke for sent, nej. Det er rigtigt. Ja. Ja. Abdul! Jeg synes, det er sådan god, det her med at skabe ting sammen. Det går på tværs af nationaliteter og sprog. Biblioteket er det er en naturlig udvikling af biblioteket som en ramme for et sted, hvor man deler viden sammen og skaber noget sammen. Hvor kommer dine forældre fra? De er oprindeligt fra Syrien. Hvorfra? Syrien. Syrien? Der, hvor der er alt det ballade nu. Desværre. Det er sørgeligt. Ja, det er.